den 14. august 2021. Klokken er 21:30, og vi savner nu. Før vi begynder, skal jeg spørge dig om, kunne du tænke dig noget at drikke? Ja, tak. Shake it, shake it, shake it. She like the way that I dance. She like the way that I move. She like the way that I rock. She like the way that I woo. And she let it clap for a nigga. She let it clap for a nigga. And she throw it back for a nigga. Yeah, she throw it back for a nigga. Hvis vi tager det hele med, og nu er de blevet voksne, ligner ikke mere sig selv. Stemmerne er forandret, men vi kender dem alligevel. Og de smukke unge mennesker, pludselig er de stukket af, som legesyge sommerfugle. Den alder for dag, hvad det er, de vil med livet. Hej min ven. Er det dig, der hedder lokalt salg? 3000H på ansigtsbog? Ja. Det er godt. Kan jeg få nogle af de sjove klistermærker der? Kan du hjælpe dig lidt for? Eller hvad noget frimærker? Har du noget, hvad hedder LSD? LSD, det har jeg. Ja, det vil jeg gerne lige have noget af. Fedt. Nå. Hvor meget var det kostede så? 500. 500. Det er sgu meget række. Tak om 4. Jeg har en freezer her, hvis det skulle fast. Sådan en lille bræsser. Det kan vi... Jeg har ikke flere. Jeg sagde til min mor, at jeg skulle have 400. Jeg regnede med, at det kostede 400. Jamen enten skal du med de her ekstra 100, eller smutter du væk, eller så bliver det grimt for selv. Er du sikker på, at du ikke lige kan... Den koster altså ret meget. Du skal give mig pengene. Jeg er ikke medlem i Du skal give mig pengene. Okay. He took the bomb.